Halløj, folks. Velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og ja, yeah, whoop fucking whoop, lad os så komme i gang med den her onsdagsvlog. Jeg sidder her med lidt sådan, det har været en meget trist dag for mig. Også fordi, at jeg plejer sådan set her den 20. august, der plejer jeg at bruge hele dagen på at sidde og, eller jeg bruger ikke hele dagen, jeg bruger et par timer om eftermiddagen til at simpelthen at mindes min mor, fordi ja, det er hendes fødselsdag. Og jeg har simpelthen lavet den her video i dag, der så har gjort, at de her par timer, det er så blevet sådan til hele dagen. Men jeg har så sat og skrevet med søde mennesker på mobilen. Jeg har snakket med søde mennesker på Skype. Jeg har set en fantastisk stream. jamen, der er bare awesome mennesker overalt. Og så er der jer, kære seere. Der er jer. Jeg er så glad for det. Jeg sidder her klokken 20:12. Og jeg har fået den her 102 likes uden nogle dislikes. Det, fuck, det betyder meget for mig. Og så kommer vi til alle de her lækre, lækre kommentarer. Det, altså, I skal vide, det rører mig fandme meget. Og jeg kan se på flere af dem, at mit budskab, det er simpelthen røgnet ind. Og jeg håber virkelig, at nogle af jer, I er gået ud og krammet jeres forældre eller et eller andet, fordi det, I skal holde af det, I har, før man sådan, fordi man mister det jo på et tidspunkt, ikke? Og det er ikke for at tage soverne på forskud, men det er bare, lige gør jeg opmærksom på, lige tænk over det, ikke? Fordi at jeg selv prøvede at være teenager, kan man så godt sige. Og ja, sådan er det nu. Men nok om det, vi skal til at i gang med den her vlog her, og jeg starter så om onsdagen, lige om lidt så den torsdag, så nu vil jeg sætte en film på, en komedie, og så vil jeg smække benene op, og så vil jeg simpelthen se den. Så, ja. Næste klip for helvede. Så bliver det kraftigt i min torsdag. Stadig ferie. Stadig hjemme. Stadig fået optaget noget. Faktisk fået lavet noget med Sims til jer. Det er nice. Håber på, at I kan lide, men det bliver altså ikke ved med at være så lange, desværre. Fordi det er så svært at sige noget sjovt som hele tiden. Og jeg plejer sådan at holde mig til, at jeg kun skal spille 20 minutter ad gangen. Ellers så bliver det bare kedeligt. Men hvad er der ellers sket, siden jeg kom hjem? Jo, jeg har været nede i Intersport og købt nogle sko, som jeg lige vil vise jer. Lige se her. De koster sådan normalt 600, men jeg fandt dem simpelthen til 400. Puma Max hedder det. Mega lækker. Altså nu har jeg stort fået en 45, jeg tror. Hvad er det 45? Ja, det er 46. Jeg skal ikke huske det. Men i hvert fald mega, mega nice. Sådan stille og rolig, normal hverdags sportsko ting. og så Puma. Jeg er faktisk gået i hummel i en halvårs tid nu, og har været rigtig glad for dem, og de er lidt høje her i hælene, ikke? Men nu vil jeg simpelthen prøve den her igen. Jeg har altid været glad for sådan nogle, hvor der ikke er så høje hæle på, og det vil jeg så til gerne tilbage til. Men de er virkelig lækre, og jeg glæder mig virkelig til at tage dem i ro, som jeg nok gør meget snart. Jeg regner med at gå mine gamle sko sådan helt ud, sådan, når jeg skal på arbejde, og hvis jeg bare lige skal ned og handle eller noget, så brug det her. For eksempel, når jeg skal til København her den 6. september. Det får vi i hvert fald at se. Så det er sådan set, det var lidt til det. Det er da sådan en slags lille unboxing. Men ja, det er jo ikke så svært. Hvad sker der ellers? Jamen, jeg har faktisk fået lavet lidt med Brian også her til en par dage. Hun har gravet hul. Mega fedt, at han gider at være med i min video og have mig med i hans. Det er super fedt. Jamen, hvad så ellers? Jo, i morgen her fredag, men har I sikkert set, der har Bent nok lagt noget op, som han kører lige nu, hvor jeg er med. Det skal vi tage og tjekke ud, det er faktisk rimelig sjovt. Så sker der sgu ikke sådan andet meget mere. Jeg er sådan set begyndt, fordi jeg er begyndt at få de her så mange serier liggende, så er jeg faktisk begyndt at uploade sådan to gange om videoen. Eller to gange om videoen, bare om det. To gange om dagen, og det skal I bare nyde så længe det var, fordi lige pludselig går jeg sådan ned på en video igen, for ikke at løbe tør for videoer. Så det er super. Men ja, jeg håber på, at jeg kan finde på noget nyt til næste klip, så det bliver lidt forskelligt. Det bliver super. Stol over tanden. Okay, hvad så? Hej, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Nej, det har jeg jo sagt i klippet foran. Nå, okay. Nå, ses. Det var hyggeligt, Martin. Så hader de bare.
Er det en god skipperpipe? Ja! Yeah. Kan du smage ret? Er det en god cigaret? Jo! Det er en af de der snyde nogen, du ved. Hvor der er tyk gummi indeni. Okay. Jeg går bare her. Lovlig. Laver ingenting. Fordi jeg er ikke så usund som det der og det der. Hvorfor skal jeg bære den her? Det er fordi, du skal trænes. Fordi det er dig med det grimmeste tøj og største tænder. Ja. Yeah. Nej, det er dig. Hey. Og fed. Hey. Uha. Ja, søndag morgen. Meget tidlig morgen. Og som I sikkert så på de her klip, der var lige før, så kom Vind og Julia simpelthen forbi lørdag aften. Fredag aften, undskyld. Og vi fik en rigtig, god aften, skråstreg nat, ud af det. Fik set en masse porno og alt muligt lækkert, så det var bare super. Snakkede lidt om vi skal tage det her, vi laver på Vinds kanal videre, og det håber jeg virkelig, at vi får tid til, fordi det er fandme sjovt at lave. Det må I også meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I synes om det, og hvis der er sådan, I ikke har set det, så synes jeg virkelig, at I skal gå ind og se de to episoder, som Vind han har fået lagt op. Det er bare, hvor vi laver sådan nogle små sketches, de er ikke mere end sådan et minut lang, men det er altså, jeg synes i hvert fald, det er skide godt, det er pisse sjovt at lave. Så ellers, så er det sådan set sidste dag i min ferie her, og det har været en awesome ferie. Har virkelig fået kørt meget Volvo, har haft det sjovt nede ved Potter, har haft det sjovt herhjemme, har fået optaget både med mig selv og med Brian også, som I kan se på Gravet Hul videoer, de er optaget den her uge. Jeg håber virkelig, at jeg kan nå at lave endnu mere. Men i hvert fald, nu begynder at arbejde rutinen igen, og jeg ligger ud med en 3-dages uge, altså her søndag aften, mandag aften og tirsdag aften, og så har jeg lige en lang weekend, før at jeg så begynder at arbejde igen næste søndag. Jeg kan lige nå at få optaget en lille smule mere og simpelthen gøre mit lager endnu større, fordi der er sgu begyndt at være lidt lavt vand i det. Især fordi der er altså nogle dage, hvor jeg uploader 2 videoer om dagen, og det kan sgu mærkes. Så jeg skal passe på, at jeg ikke får opbrugt det hele sådan lige pludselig, fordi det kunne da være fedt nok at køre med en video om dagen. Og især når jeg har så mange forskellige serier kørende, der er også rigtig mange af jer, der sådan spørger, om jeg ikke kan uploade noget mere af den samme serie. Jo, det vil jeg utrolig meget gerne, så lige pludselig så vil jeg altså bare løbe tør i det. Og det er det, jeg gerne vil prøve at undgå. Så jeg håber på, at I sådan kan være lidt tålmodige i hvert fald. Men nu vil jeg i hvert fald bare nyde det sidste af min ferie, og så vil jeg være træt af, at jeg skal på arbejde i morgen, men der er jo ikke noget at gøre ved det. Jeg regner også med, at Bind han kom forbi i morgen, det snakker jeg om, han ville, fordi han havde glemt noget heroppe. Så det kan også godt være, at vi får optaget lidt med ham. Nu får vi at se. Så lige og øver dig på det nye rap. Jamen det er fordi, at jeg har fundet ud af, hvordan man laver en rap. Først en gang, så skal du have sådan en lille basslyd. Uff, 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 ikke? Så skal du have som om, der er en nål, der går mod en tavle. Ikke? Og så skal du bare have sådan en mærkelig lyd i baggrunden. Okay, hvordan vil du så synge? Og så skal du være pisse sur, når du skriver din sang. Men har du ikke skrevet det? Har du ikke sådan en smagsprøve ting? Det er ikke helt færdig endnu. Bare prøv det. Jeg er pisse sur på systemet. Det er det, jeg har nået. Jeg er pisse sur på systemet. Din der helle der. Jeg har ikke fundet noget, der er rimelig pænt. Jeg er pisse sur på systemet. Hende der helle, hun kan ikke tælle. Jo, bitch! Og betalingsringen, den var ikke i rum, men en firkant. Betalingsringen? Men den blev aldrig til noget, så det... Det var en betalingsspiral. Mm. Ja. Jo! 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 OG Vinder. OG Mr. Bob. Nej, jeg er OP. OG OP. OG OP. MMORPG, man. Er der lommer, hvor det kan være min? Er der lommer, kan vi ved det købe? Og tilbage til studiet. Hold da helt kæft, mand. Jeg har sat med smadret. Det er mandler. Det er fandme hårdt. Nå, jeg skal ud og hente noget kaffe, så sig lige hej til Simone, ikke? Nå, Simone hun vil ikke sige hej, fordi hun er så vigtig og alt muligt. Men ja, yeah. Puh her, mandag. Begyndt på arbejde igen, pisse hårdt.
Og, men heldigvis så er det kun en kort uge, det vil sige onsdag morgen, der har jeg sådan set, der har weekend igen. Og så er det går hen og bliver sjov, fordi så skal jeg have sådan 2-5 dages uger igen. Og det betyder så, at Mr. Forsing, han skal ikke føle, at han har fri til noget og har ikke tid til YouTube, og det bliver så hårdt. Så i hvert fald der kommer der i hvert fald. Det kan godt være, at jeg begynder at holde op med at smide en video op om dagen. Kommer lidt an på sådan, hvor meget jeg når at optage den her lange weekend. Eller lang weekend, fordi jeg skal nemlig til poker lørdag aften. Det har jeg ikke været i 100 år, og nu bliver jeg lige inviteret, hvor mig og så en 10 andre, vi skal bare sidde og spille noget poker. Så det bliver spændende, så det er sgu en hel lørdag, der bare ryger der. Men, ja, det var nok lige ved at lave en god kop kaffe, ikke? Dum. Men ellers så indtil videre. Der kører jeg med en daglig upload, så i hvert fald nogle gange to. Håber lidt på, at jeg kan få Brian logget til at optage lidt mere Minecraft. Noget at grave et hul eventuelt, men nu får vi at se. Ja. Men i hvert fald, det er sådan set, hvad der sker lige nu. Altså, lige for at summarize, jeg sidder og... Hvad fanden havde jeg egentlig siddet og gør? Simon siger, jeg smadrer hendes stol. Nej, jeg smadrer min stol. Ja, sikkert. Nej, en daglig upload indtil videre. Og så får vi bare se, hvordan det kører. Ja, ses indtil næste klip. Der skal vi finde på et eller andet sjov. Wow. Onsdag morgen. Der er sgu ikke så meget at sige. Vi skal rundt den her vlog af. Det er den sidste, den blev fucker lang. Ja, hvad er der sådan at se frem til den næste uges tid? Stadigvæk videoer. Har fået optaget noget mere Sims. Har, ja, sådan set ikke lavet andet. Også lidt gravet hul også. Kommer jeg også til at lave. Så det er, hvad I sådan kan vente mere på kanalen. Men jeg begynder nok sådan at holde lidt igen med at uploade 2 gange om dagen. Men i hvert fald, indtil videre ser det ud til, at jeg godt kan følge med til at uploade 1 gang om dagen, så det var super. Vi er sgu ikke rigtig bag i dag, eller hvad at sige. Jeg har jo weekend nu, her onsdag morgen, så det er jo super. Så må vi se, hvad det bliver til. Ellers så er der sgu ikke så meget. Jeg overfører faktisk at gå ned og købe et jakkesæt, men det får vi at se om, fordi jeg regner med, hvis jeg gør, så tager jeg mit kamera med. Det var meget fedt. Prøv tøj, ikke? Eller noget. Og så i hvert fald få flettet det ind i min onsdagsvlog her. Men i hvert fald, det var sådan set det, og jeg håber på, at I nød den lille sjove ting, mig og Bind, vi lavede ud af ingenting. Her i et klip for det, han er sgu for vild. Husk at tjekke ham ud, hvis jeg husker det, så er der link i beskrivelsen. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Og indtil næste gang, folkens.